Oh, listen. Oh, yeah. Se, kan jeg stresse rundt i dag? Det plejer jeg jo at gøre. Men velkommen til Mokko TV. God fredag, god weekend. Det er 12. april. Og jeg ved ikke, om det er 7. video, jeg laver i dag. Klokken er 11:45. Jeg har været nede i skrald, hvis der skulle ske noget i dag. Så jeg har været nede, jeg havde nogle gamle tidsskrifter her. Som jeg har lige lagt midlertid hernede. Der kunne jeg simpelthen smide halvdelen ud, så dem har jeg været nede og i skraldrum, og så har jeg tømt skraldpose. Og jeg har tømt min postkasse, der var ikke rigtig noget, der var lidt reklamer. De der sender har jeg puttet den ene her, den anden har jeg puttet her. De ligger ikke så godt der. Jeg tænkte også på at ligge her, men der kan den glide ned her. Her er mine regninger og papir, jeg bare lægger, men det lægger jeg altid med bagsiden opad, så jeg går og filmer, så man ikke lige kan kigge. Yes. Men jeg er glad for, at jeg lige fik brugt lidt over 4 timer på det. Men problemet er, at jeg har ikke rigtig nogen steder. Jeg mangler de der reoler. Det vil sige, at jeg har tænkt over det hele. På skrivebord og alt muligt, så jeg kunne godt bruge 2 reoler. Og her er også masser af ting, skal ikke stå der. Yes, men jeg har så puttet den der kasse med mine bukser. Er røget ind under stolen her. Og der står 2 tomme kasser her. Der kan være noget i her, plastikkasser. Og det her ved jeg ikke, hvad jeg skal være. Jeg har ikke lyst til at sætte den her ned i min kælderrum, fordi så skal det stå der lang tid, den sur fugt og lugt. Den har stået her godt og lunt heroppe i 5 år. Det er min nye håndklæder, det er vist et hovedpudebetræk. Det er det her vist også. Yes, kunne godt bare ligge. Det er noget, jeg bruger. Kunne godt ligge hernede, så jeg skal også sortere, hvad jeg har hernede. Men så mange har jeg altså ikke brug for. Lad dem bare ligge herop. Nej, lad os bare få det hernede. Så det er, hvad jeg sådan bruger nu af sengetøj og håndklæder, viskestøj. Jeg har bare ikke lige gået den her igennem her. Det er mit underbukser. Og t-shirt, jeg måske kan passe. Det er, som jeg bruger, det er min nye t-shirt. Skal selvfølgelig heller ikke ligge her. Det gør de bare nu. Det er sådan en sports t-shirt, den lægger vi herop. Det er et ekstra Nike short, som jeg har på her. Og det er noget, jeg vil lægge på min seng nu. Jeg gider bare ikke mere nu i dag. Jeg synes, jeg har lavet nok. Og det er noget fra mine papirer til GTA 5. Lister til spil, og det er opladeren til den her. Den skal selvfølgelig heller ikke ligge her på min seng. Den her Lenovo. Yes. Der er for øvrigt lige 50-60 GB nede mere plads. Jeg har 600 GB video fra Mokko TV på den her. Gamle nu, jeg havde problemer med at starte den op. Så men der er vist 50 GB nede mere plads. Jeg har kun lidt over 100 GB nede plads på den her. Men jeg har også 200 GB på C-drev her, så jeg tænker på lige at starte den op. Den tager altså bare en halv time at starte op. Tænk på at starte op og slette nogle personlige filer, jeg har på den der, så jeg har ikke noget personlige filer på den der. Så jeg kun lige har cirka 700 GB Mokko TV, som jeg skal flytte til. Jeg skal have sådan en ny USB harddisk. Jeg kan bare ikke ud og købe en masse ting nu, men jeg bliver altså nødt til at have sådan en meget snart, for jeg optager altså rigtig meget video. Yes. Men jeg ved ikke, hvad jeg skal lave, men jeg skal lave nogle hakkebøffer i aften her. Jeg tror faktisk, at jeg lige skal i bad, og jeg tror lige, at jeg sender noget Netflix. Jeg er ved at sende film, jeg mangler, og så vil jeg barbere mig at gå i bad. Der er jo langt til lyst. Jeg kan jo sagtens nå at gå tur imod Magda. Ja, den har stået dvale, men så har den der film, jeg ved at så fra i går. Yes, skal vi holde den over 5 minutter? Giv han en god lørdag. Og godt. Nej, god fredag weekend.